I Sats Tåstrup passer vi på miljøet, og derfor sorterer vi affald. Pap, restaffald, stor hård plastik, batterier, elektronik og lignende må ikke ende i samme affaldspose. Der er en speciel lille kasse til brugte batterier i receptionen. Pap skal lægges i en kasse på lageret, og resten af affaldet til sortering kan straks placeres i indkøbsvogne i skralderummet. Når det er tid til at gå ned med skrald, skal du tage pap med fra lageret og batterier fra receptionen. Når du går ud af skralderummet, drej til venstre og gå til enden af gangen. Til venstre vil du se en dør med en elektronisk lås ved siden af. Brug nøglen, som du tog i receptionen. Til den elektroniske lås skal du bruge den sorte chip. Hvis døren af en eller anden grund ikke kan åbnes, og affaldet skal fjernes i dag, skal du bruge indgangen til sorteringsstationen ude fra City 2. For at gøre det, skal du bruge elevatoren. Gå ud af den gule indgang eller Føtex-indgangen og gå lige frem til vejen og derefter til højre for at gå ned, hvor affaldssorteringsstationen er. Gennem korridoren, drej til højre, og du når elevatoren. Når du går ind i den, skal du trykke på knappen til anden sal. Forveksel ikke med knappen til første sal, det er kælderen. Når du er på anden sal, kommer du til en port. Porten kan kun åbnes mellem klokken 7 om morgenen og halv 10 om aftenen. Ligesom med den forrige elektroniske lås, skal du bruge den sorte chip. Hvis den sorte chip ikke fungerer, som vist i videoen, skal du bruge koden, der kun fungerer på portens lås. Når du går ud af porten, gå til højre, hvor der er 2 store containere til restaffald. Her skal du bruge det her hvide kort for at åbne en af containerne. Kun affaldsposer skal kastes i disse containere, det vil sige restaffald. Når du er færdig, skal du bruge det her hvide kort igen for at lukke containeren. For nemheds skyld kan du placere det resterende affald til sortering i en af vognene og parkere de 2 andre ved siden af porten. Når du går forbi porten, er det første du skal bemærke en container til pap til højre. Der skal du smide alt pap. Overhold sikkerhedsprocedurerne og forsøg ikke at presse pap længere ind. Når du er færdig med pap, vil du lidt længere nede finde stationen til sortering af alt andet affald, såsom deponi, metal, glas, papir, elektronik, lyskilder, plastikbøjler, hård plastik, tekstiler, blød klar plast, blød farvet plast, håndspritemballage, flamingo, kabler, farligt affald, toner og batterier. Nu, efter at du har smidt alt affald i de rigtige containere, kan du vende tilbage til Sats. God arbejdslyst.